Velkommen til en lille demonstration om, hvordan man laver en ekstra tur, for eksempel til bag borgen. En lille ekstra tur, også kaldet en skovsti. Åbner Move Collection, åbner valget, som er den skabelon, vi bruger til at lave bag borgen med. Der er noget genkendeligt her. Vi kan køre hen til hvor et kendt sted her. Få matrixen i gang, som man kender. Sådan. Gå i matrix mode, som man plejer at gøre. Nu skal vi så have et sted, hvor vi starter på vores lille ekstra tur. Og det vil typisk være grafikgulv venstre. Så der kører vi hen. Fysisk. Bum, så er vi derhen nu. Billedet forsvinder. Så er det vigtigt, at man ikke rører kranen nu, eller gør noget, fordi nu skal vi lave nogle små, en lille ekstra tur. Gå ud af program, gå ud af matrix mode, gå op til en ledig move, 57, så er den helt tom skærm, som man kender. Der laver man så en sample, som er det samme som gulvgrafik venstre. Det er meget vigtigt. Og så arbejder man så ellers igennem, laver sine ture, kører lidt og trykker sample hver gang. Det kan være alt muligt rundt om grafikken, som man har aftalt. Prøver den igennem. Prøver man lige turen igennem. Op, skal jeg lige trykke sådan der. Sådan. Grøn knap. Prøver vi lige turen igennem. Man kan lave ekstra punkter uden at skulle gøre noget. For eksempel, vi skal lige rette op her. Laver man bare et 1,1 punkt. Eller man kan slette en frame, en toer og lave den om, hvis den er rød heroppe. Og man bliver enig om at lave en lille ændring her. Så man bare sample oveni, så ret laver den op. Så det er meget nemt. Der er ikke noget hokus pokus det. Så kører man tilbage igen til sin startposition, for eksempel, og går i matrix mode igen. Så dukker matrixen op. Alternativet, som man også kan bruge, hvis man lige går ud igen. Når man har lavet en tur, som følger verden med op, man har ikke lige tid til at komme tilbage igen til sit udgangsposition. Så er det der, hvor man nu er henne i sin krantur, hvis man hurtigt skal tilbage, så går du hen til en move, du kender heroppe. Move 54 for eksempel. Trykker grøn knap. Og kører stille og roligt hen, fordi nu blinker det hele, og man skal passe på, at man ikke går i noget. Så snart man er fremme til sit punkt, og går i matrix mode, jamen, så er man tilbage igen. Så den måde kan man sådan lidt komme tilbage igen på. Ja, og man kan se hernede, der dukker klippet op. Ekstra turen, den ligger hernede nu, og den ligger kun, når venstre grafik er der. Vi kan prøve at køre ud til et andet punkt. Nu vil jeg lige vise her. Så skal man ikke være nervøs. Nu er det væk hernede, det var der før. Snart man kører hen til gulvgrafik venstre. Bum, så dukker den op hernede som en ekstra. Så er det bare at klikke på den. Der kan komme en lille klonk fra. Og så er vi inde i vores lille tur, man kan se, den gør herop. Og så kan man så lige file frem og tilbage, og ja, skal man tilbage igen efter en færdig tur, går man bare tilbage til udgangspunktet, så dukker matrixen op. Så det er sådan set nemt nok. Nu skal vi bare gemme vores lille tur. Og det er nok god idé at gå ud i matrix mode, bare for en sikkerheds skyld, og gå op til sit klip her i sku 57, der ligger vores lille reservetur, ekstra turen. Den skal gemmes som save as, ikke save move collection, save as, meget vigtigt. Og så har vi oprettet inde i valget en to mapper, der hedder dagens sporgrafik og dagens gulvgrafik. Der går man ind i mappen. Så man, skal vi gøre, så kalder man det for eksempel torsdag den første i første. Så ved man til næste gang, om hvad der var lavet sidst. Så tror jeg bare save. Så lægger den der. Så kan man teoretisk set bare forlade det hele, som man siger. Og gå ud af det, som man plejer. Og starte en køre 18.30 for eksempel, eller hvad man nu skal. Når man så vender tilbage til og skal køre bag borgen, så er det jo vigtigt, at man har to matrixer kørende samtidig, fordi det ene program går lige over det andet. Så det gør man simpelthen ved at load move collection. Det kan være for eksempel core 21.30, som man plejer at åbne. Så for en sikkerheds skyld gør jeg altid lidt overtroisk, kører jeg lige frem til og så ligesom aktivere klippet, som man plejer, før jeg henter en ny load move collection. Altså man bliver derinde, og så går man tilbage i mappesystemet her, ind i valget, valgmatrixen. Så kommer der lige flere klip, og den kører rundt op i hjørnet heroppe, over 100 klip. Men det betyder ikke så meget. Så går man i programsetting,
og i Matrix. Bum. Så har vi vores 2130, som er her. Men vi vil jo gerne have vores bagborgen også frem, og det gør man på et tidspunkt, hvor det er ved at være slut, så tager man den, der hedder 2130 Sport Intro Start. Klikker på den. Kører over, som om man skulle lave startturen. Den er en til alle sammen. Bum, så dukker lige pludselig bagborgen frem. 2130'erne er der også samtidig. Men så snart man går ind i bagborgen, for eksempel gæsteskud, så går det derned. Kører kranen derovre. Så er 2130'eren væk. Nu er der kun bagborgen matrixen. Men nu skal vi jo have vores ekstra klip ind. Det ligger der jo ikke lige nu. Det skal vi hente hjem først. Det gør vi simpelthen ved at gå op jeg går altid for en sikker skyld ud af matrix mode. Det behøver man måske ikke at gå op til den ledige frame hoppe. Tror ikke man behøver. Tror bare man kan hente den hjem, men det gør jeg i hvert fald. Der loader man ikke move collection. Der ligger nemlig ikke noget, men load, almindelig load heroppe. Meget vigtigt. Ind i valget. Ind i dagens gulvgrafik. Der ligger torsdag, som vi har kaldt den. Åbner du den. Ups, der er vores tur. Så er det bare at gå tilbage igen i matrix mode. Sådan der. Nu vil den kun komme frem, når vi går hen til det forbindingsskud, kan man sige. Thumbnails, det vil sige venstre gulv. Så kører vi lige hen. Kranen kører afsted. Sådan der. Og går klar. Nu er det i bunden. Ups, der dukker vores lille ekstra skud frem. Det klikker man bare på. Så siger det klonk over i kranen. Og så kører man derudad. Nu er vores klip aktiveret, så er det bare at følge med og gå ud og ind. Hvis man skal tilbage i matrixen, bliver man nødt til at køre umiddelbart tilbage til start. Man kan også, hvis man er havnet et sted og skal hurtigt videre i den gamle matrix, så kan man gå hen i moves herop og finde et klip, man ved. Man kender for eksempel skud 109 og trykke grøn pil. Og så stille og roligt kører det hen, for nu blinker den orange lampe og alt det der. Men så kan man, så er man fri for at køre hele vejen tilbage, så er man tilbage i en matrix, man kender. Så det er også måden at gøre det på. Og skuddet er væk hernede nu, fordi vi er ikke i gulvgrafik venstre på den måde. Og det samme gør man så bare med bordgrafik. Samme procedure. Og lægger lige et ledigt klip deroppe, når man så skal lave, hvis man skal lave en bordgrafik også. Så nu kan man have to matrixer kørende. Hvis man vil tilbage i sin 2130-grafik, så hedder den altså Sport Total her. Den har et andet navn, men det er samme klip, så drøner man op. Ups, bum, dum, dum, dum. Så har vi vores 2130'er igen. Forbindingsskuddet altså. Sport Intro Start. Sådan er det bare. Hvis man skal slette sin ekstra tur, man har lavet til en anden gang, når man ankommer, så går man i Actions, går i File Manager, så kommer der sådan en Directory op her. Der finder man valget herop, klikker ind. Der er de to dagens gulvgrafik, der ligger Move. Aktiverer den, lader lassoer den, trykker delete, og vælger en til trash hernede. Så er den væk. Sådan er det. Så kommer man bare ud af det. Som man kender. God fornøjelse. Og det er ultra vigtigt, at man ikke prøver at lave en ekstra tur i en eksisterende matrix, altså i selve matrix-vinduet, og tror, man kan lave nogle ekstra klip der. Det skal man holde fingrene fra. Og det er også vigtigt, at hvis man har lavet om på udgangspunktet for sin ekstra tur, lad os nu sige gulvgrafik, man har ændret på beskæring ved den, ved at ændre den, så er det også vigtigt, at man ændrer den i sin ekstra tur, for ellers så kan den ikke finde den, når man går i matrix mode. Så det er en meget vigtig detalje, kan man sige. Ellers gælder de samme ting, når man ændrer i selve matrixen, så er det jo stadigvæk ved sample, hvis det er bare zoom og tilt og pan og replace samples og så videre med save og update all moves. Men inde i selve ekstra turen, der kan man bare ændre på tingene, medmindre man ændrer på startskuddet. Det må man ikke, fordi så kan den ikke hægte op på det. Ja, sådan er det. God fornøjelse.